Sommeren lige nu. I dag er vi på Fiskeri- og Søfartsmuseet i Esbjerg. Som altid på en regnvejrsdag var der masser af turister på besøg. Både fra Østrig, Tyskland og sikkert mange andre lande. Og selvfølgelig en masse danskere. Where are you from? Austria. Dyr. Hvad for nogle dyr? Fisk mere. Okay. Er der nogen, der skal fodre os også? Nogle af dyrene? Ja, tror jeg. Hvad er det for nogen? Sæler. Pigerne her er fra Kerteminde, og dem møder vi senere i videoen. Jeg må se det først. Okay. Der er travlhed i receptionen ved åbningstid ved 10-tiden. Sælerne fodres kl. 11, så mange kommer tidligt. Jamen, nu når vejret det er en lille smule dårlig i dag, så betyder det, at vi har ekstra mange gæster i dag på museet, og det er vi rigtig, rigtig glade for. Heroppe i skranken, der har vi den her udstoppede seddel liggende, som børnene de kan få lov til at røre ved. Og det er faktisk for, at de kan prøve at komme helt tæt på. Prøve at mærke og se, hvordan det er, den egentlig ser ud, både med snuden og med kløerne hernede. Og rent faktisk også, hvordan pelsen den føles. Men jeg har desværre ikke tid nu, jeg skal faktisk ud og fodre nogle sæler. Okay. Fodring af sælerne vender vi tilbage til i en video om et par dage. Lidt charmerende kan man altid være. Og veje op til 180 kilo, mens en hangråsæl derimod, de er altså 4 over. Her er et lille klip fra fodring, hvor Melanie fortæller levende om sælerne og fodringen. Og det viser vi som sagt et videoklip fra om et par dage. Sarah, last time I saw me, I was chasing down the path. Her er der kighuller ind til sælariet, hvor man kan se fisk, eller ikke fiskene, se sælerne under vand, mens de fanger fiskene. Thought that we would make it. Prøv at gøre det igen. Det hele? Ja. Med det? Hun er helt afhængig af morens. Så meget tid til det. Ja, okay. Sight I'm on. Driving away. Driving away. Direktøren for Fiskeri- og Søfartsmuseet i Esbjerg er netop tiltrådt for nogle få måneder siden. Her fortæller han lidt om sine visioner og planer for fremtiden på museet. Men det, der konkret skal ske, det er, at vi skal blive bedre til at have noget fornyelse og noget vitalitet ind i vores hus. Og så skal vi have en bedre sammensmeltning mellem de fysiske rammer og vores tilstedeværelse på digitale platforme, så vi udnytter de muligheder, der er der langt bedre. Jamen, en del af opgaven, det er jo klart at få gjort noget ved vores fiskeri- og søfartsudstilling. Nu kommer vi med en spændende offshore-udstilling 8. september, men det er jo på bekostning af hele vores søfartssatsning. Så det skal nu gentænkes i en ny udstilling med fiskeri og søfart i det, vi kalder Danmarkshallen. Så der ligger en opgave der i at få det til at fungere. Altså det skal fundraises og implementeres. Det er en af de helt store ting. Og så er der jo hele bygningsmassen, som selvom det er et rigtig fint arkitektonisk bygningsværk fra 68, så er der også et forbedringspotentiale i at få gjort det mere up-to-date. Altså kort sagt, bygningerne de er ved at være noget slidte. Ja, de er medtaget efter, jeg tror, jeg har læst mig frem til 7 millioner besøgende gennem de snart 50 år, så det skulle også gerne kunne ses jo. Og sådan en dag som i dag, hvor solen skinner, og der også har været lidt småregn, hvad betyder det for jeres besøgstal og for dit humør? Jamen, det er jo altid godt med lidt blandet vejr, paradoksalt nok, kan man sige, fordi jeg synes jo også med så flotte frilandsområder og flot en legeplads, at vi egentlig burde være attraktive at besøge i klart solskinsvejr, men der er folk meget til stranden, så det her vejr, det er optimalt museumsvejr. Og på en skala fra 1 til 10, hvordan er museumsdirektørens humør så indtil videre i den her sommer? Og det er, så vidt jeg forstår, så er det fra marts, du har været her. Hvordan er humøret? Hvordan er
din mavefornemmelse med dit nye job? Jamen, det er rigtig godt. Jeg er meget glad for at være her, og synes, at tingene tager form. Og, jeg har ikke nogen ting at gå og være utilfreds med overhovedet. Men at prøve at finde de områder, hvor vi kan lave nogle ting, der knytter esbjergenserne endnu tættere til deres museum. Det tror jeg bliver vigtigt. Og nu siger du esbjergenserne af Fiskeri- og Søfartsmuseet. Er det esbjergensernes museum, eller er det turisternes museum? Det er jo alles museum, men man mærker jo tydeligt fra det øjeblik, man kommer til Esbjerg, at du finder ikke en i Esbjerg, der ikke har en holdning til det her museum. Alle har trådt deres barnesko her, alle har enten af fiskerimæssige årsager, eller offshore-årsager, eller noget andet, en vinkel til museet. Så på den måde synes jeg, selvom vi er national på nogle områder, så er vi jo i særdeleshed et lokalt museum, rent ejerskabsmæssigt og holdningsmæssigt. Og hvad kan du bruge det til, måske økonomisk og opbakningsmæssigt, at det er en lokal forankret museum? Jamen det kan jeg jo bruge til at mobilisere kræfter, og det er ikke kun i forbindelse med måske at fundraise nogle penge til nogle udviklingstiltag, men også at folk bruger museet oftere. Altså det er jo lettere at få lokale til at komme her ofte, og det synes jeg jo er en af opgaverne, det er at få folk til at komme oftere, og hvis de skal komme oftere, så skal der også være en anledning til det. Jamen altså nu, som eksempel, kommer vi med en stor ny udstilling 8. september om offshore. Og det er jo klart, at når den har stået et år, eller 2 eller 3, så vil lokale igen sige, nå, men den har vi set, det har vi oplevet. Så der bliver udfordringen jo at sige, hvilke fornyelsesmomenter kan man lægge ind i den? Hvad kan vi koble på, som gør, at vi om 2 år siger, nu er der faktisk et helt nyt element i den her udstilling, du med garanti ikke har oplevet før. Kom ud og se det igen. Og er det så noget, du skal finde på, eller er der folk, der kan finde ud af det? Jamen, der er masser af dygtige folk på museet, der kan finde ud af det. Vi skal bare være enige om præmisserne for det, og hvornår man gør det, og hvad budskaberne er. Jeg er ikke en enmands her. Det her museum har så mange gode kræfter, at det handler om at få bragt dem i spil. Kan man forestille sig lige som på et kunstmuseum, at der er en 3-måneders udstilling sommeren over, og så kommer der en ny, og så kommer der har I kræfter og muligheder for at lave noget i den stil? Ja, og det gør man jo også, og det er en af de ting, hvor man siger, at vi har bare ikke indfriet det potentiale, fordi vi ikke har været fokuseret nok på kommunikationssiden af det, vi laver, fordi vi har løbende nogle særudstillinger, som er sådan noget fra 3 til 12 måneder, og det skal vi blive langt dygtigere til at få kommunikeret ud lokalt også, at der sker noget. Efter et par timer på Fiskeri- og Søfartsmuseet var de 3 piger, vi mødte ved indgangspartiet, mætte af oplevelser. Her fortæller de om deres dag. Jeg hedder Anna, og jeg kommer fra Kerteminde. Jeg hedder Viola, og jeg kommer fra Norge. Jeg hedder Ida, og jeg kommer fra Kerteminde. Og hvordan har det været at være her på Fiskeri- og Søfartsmuseet i dag? Fint. Det var rigtig sjovt. Okay. Jeg synes også, det var meget sjovt. Og hvad har det været det sjoveste? Det var nok at se sælerne blive fodret. Ja. Ja. Der var en af dem, der godt kunne vinke. Ja. Det er en, der kunne klappe. Der var en, der stod og slog på hendes ben. Jeg har sammen med vores mormor. Okay. Er det hyggeligt? Ja. Er I på sommerferie hos mormor? Ja. Hvad synes I om Esbjerg? Jeg synes, det er fint. Ja. Det vi har set de hvide mænd. Jeg hedder Rie. Ja. Og hvordan er det at have børnebørnene med her? Det er dejligt. Dem har jeg en uge hvert år. Okay. På ferie. Godt. Er I så på Fiskeri- og Søfartsmuseet hvert år? Ja, for jeg arbejder på en arbejdsplads, der sponsoreres, så vi har et kort, vi kan komme ind. Der er jo mange ting, vi kan se her på museet, som der er lige uden foran os jo. Ja.